I et koordinatsystem har vi tegnet trekanten ABC. Oven på den har vi lagt enhedscirklen, som har en radius på 1, hvor enhedscirklen skærer hypotenusen på trekanten ABC, får vi punktet R. Hvis vi tegner en linje fra punktet R og ned på x-aksen, får vi punktet S. Linjestykket AS er det samme som cosinus til A, og linjestykket RS er det samme som sinus til A. Vi har nu at gøre med to ensvinklede trekanter. Dette betyder, at forholdet mellem deres hypotenuser er det samme som forholdet mellem deres kateter. Derfor kan vi nu skrive følgende udtryk. Sinus til A divideret med sidelængden A er det samme som cosinus til A divideret med sidelængden B. Det er det samme som 1 divideret med C. Hvis vi starter med at kigge på cosinus til A delt med sidelængden B er lige med 1 delt med sidelængden C. Vi vælger nu at isolere cosinus til A og får følgende sætning. Cosinus A er lige med sidelængden B delt med sidelængden C. Vi kigger nu på udtrykket sinus A delt med sidelængden A er lige med 1 delt med sidelængden C. Vi vælger nu at isolere sinus til A og får følgende sætning. Sinus A er lige med sidelængden A delt med sidelængden C. Tangens er defineret ved følgende. Tangens til A er lige med sinus til A delt med cosinus til A. Det er det samme som sidelængden A over sidelængden C delt med sidelængden B over sidelængden C. Man kan dividere en brøk ved at gange med den omvendte brøk. Derved får vi følgende. Tangens til A er lige med A gange C delt med C gange B. Det giver, at tangens til A er lige med sidelængden A delt med sidelængden B. Hermed er sætningen bevist.